Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 4 af min serie Watford Karrieremål. Og vi fortsætter altså, hvor vi slap sidst. Der var en hel masse transfers, vi står og mangler svar fra nu. Og vi kan altså se, ja okay godt, der er kommet en hel masse. Damn, vi kan først og fremmest se Sebastian Prødel her, er der altså blevet budt på Astad Renai. Problemet ved det er, vi kan ikke rigtig, jeg vil egentlig gerne gå af med ham for 7 millioner. Det er ikke fordi, at det er, et dårligt tilbud. Det der er bare lige ved det, som I skal huske, i sidste episode, der var det jo, at vi bød på Zuma, hvor vi netop smed Sebastian Prødel med i handlen. Så vi kan ikke rigtig gå af med ham, så det afsår vi, eller ved du hvad, jeg tror vi bare lader det være lige indtil videre, og så går vi tilbage til det, hvis vi nu ikke kan få hentet Zuma. Desuden er der en hel masse klubber her, der har accepteret vores transfertilbud. Først, vi kan selvfølgelig se, at Jesus Navas, ved vi alle sammen godt, accepterer vores kontrakttilbud i sidste episode. Lazio har accepteret vores transfertilbud på Kisne for 10 millioner, hvilket lyder meget, meget godt, så ham giver vi også lige en kontrakt her med det samme. 45.000 der, og 4 år, og han bliver, han bliver vigtig spiller, det giver vi ham i hvert fald, se hvad han siger til det. Næste spiller her, Real Madrid vil gerne have 36 millioner for Lucas Vazquez, så jeg tror både, 30 millioner, jeg har det sådan lidt, nej, ved du hvad, så er der sgu bedre spillere at vælge imellem, så ham tager vi fra der. Roma har accepteret 25 millioner bud på Salah, meget, meget, meget spændende, og Crystal Palace har accepteret 17,5 på Sahar. Jeg tænker, Sahar kommer ikke til at ske, den fjerner vi bare med det samme. Men Salah kunne jeg virkelig godt tænke mig at signe, så ham giver vi en kontrakt her med det samme. 80.000 3 år, han bliver selvfølgelig stjernespilleren, og vi fyrer en kontrakt afsted til ham der. Endnu flere gode nyheder her. Først og fremmest kan vi altså lige gå ned og se, Kurzawa har accepteret vores kontrakttilbud, så man accepterer vi selvfølgelig bare med det samme. Det er vores officielle første signing i klubben nogensinde, og jeg kunne ikke være mere tilfreds med den. Det er faktisk, det var det mål, jeg satte mig. Det var med Zuma. Hvorfor skal vi skrive under på, at vi venter, hvor det hedder? Nå, Zuma, som vi accepterer der, som jeg virkelig, virkelig var ude efter, det ved jeg også godt. Vi går godt nok af med Prødel, men altså, i forhold til, at vi får Zuma, så tror jeg, det går i hvert fald. Fantastisk første signing, vi kan også se her. Bum! Tillykke med det. Tak skal du have. Spurs og United er også vendt tilbage angående vores transfertilbud på både her Depay og så på Eglamilla. Og jeg har det sådan lidt. Hvis vi nu tænker, at jeg signer Kisna og Salah, så har vi en venstre ving og en højre ving. Så vil jeg gerne signe endnu en venstre ving og endnu en højre ving. Og der kunne vi eventuelt have Jesus Navas, men vi kunne også have sådan en som Eglamilla. Jeg prøver lige at føre et kontrakttilbud afsted til ham i hvert fald her på 3 år. Stjernespiller selvfølgelig. Se hvad han siger til det. Og så har vi ikke mindst Memphis Depay til venstrekanten også. Fyret kontrakttilbud afsted til ham også. 110.000. Damn, de vil sgu have meget løn, det her spiller her. Godt, vi har brugt den der, pengebonus der. Vi fyrer kontrakttilbud afsted til ham her. 4 år, stjernespiller, 110.000 i løn. Bum, lad os se hvad han siger til det. Endnu flere nyheder. Guardiola, som Nantes var inde at byde på i sidste episode, er altså blevet solgt her til dem for 1,3 millioner. Jeg vil aldrig nogensinde komme til at bruge ham, så det passer mig helt fint. Kisten har accepteret vores kontrakttilbud, Depay har accepteret vores kontrakttilbud, men ikke Mohamed Salah. Han siger, han elsker at bo der og ønsker ikke at flytte. Så vi prøver lige at gøre den gode, gammel, klassiske metode. Flere penge, giver ham 3 år, lidt målbonus også, stjernespiller. Depay og Kisten, jeg tænker faktisk, at vi accepterer dem begge to med det samme. Depay først der, venstre midt med 80 rating, kun 2 i år. Jeg tror, han kan blive gået og blive en rigtig god signing for os. Ærgerligt, han har mistet sin 5-stjerne skill selvfølgelig, men sådan er det. Bekræfter ham officielle anden signing i klubben nogensinde. Og så har vi også, ikke ham endnu, vi skriver lige under på, vi venter med at signe ham igen. Yes. Og så har vi Kiste, som vi signer for 10 millioner. Så har vi altså vores to venstre kanter, jeg vil signe nu. Så mangler vi sådan set bare lige vores to højre kanter, som vi forhåbentlig får svar på inden så længe. Her kan vi til gengæld se, at Eglamilla faktisk er vendt tilbage med svar på vores kontrakt, eller det kontrakttilbud, vi sendte til ham også. Og det har han sagt ja til. Og så har jeg det sådan lidt, det vil jeg sgu næsten hellere faktisk, fordi hvis Salah ikke går med til 80.000, så skal han højst sandsynligt have lidt mere end det. Vi kan altså signe i stedet for Eglamilla her, i stedet for Mohamed Salah, og det har jeg det faktisk helt fint med, fordi også når man tænker over det, vi svækker faktisk en potentiel konkurrent. Så ved I hvad, jeg siger sgu tak til det. Og så accepterer vi ikke desto mindre Jesus Navas også. Bum. Fantastiske 5 nye signings i den her episode alene. Der har ikke været en eneste ny signing i de andre episoder. Så vidt jeg kan huske i hvert fald, nu kan vi altså se
både, hvis vi lige går ind på det her, både Navas, Depay, Suma, Kishna, og hvor end vi har den sidste henne, ikke Lamella. Bum. 5 nye signings. Det er, lad os bare sige, fantastisk. Ikke mindst, så kunne jeg også godt tænke mig at signe en enkelt mere angriber til holdet. Jeg regner ikke med, at vi kan købe Marcus Rashford. Det tror jeg overhovedet ikke kan lade sig gøre. Til gengæld kan det være, at vi kan låne ham fra Manchester United. Så det prøver vi altså lige her med et enkelt års leje. Fyr den afsted. Se hvad du siger til det. Her kommer der så en lidt anden sjov nyhed. Mohamed Salah accepterer vores kontrakttilbud. Ked af Tilly Salah, men du er bare en lille smule for sent på den. Bum, her har vi en kæmpe fantastisk nyhed. United har så sagt ja til, at vi leger Marcus Rashford i United et enkelt års tid. Fuldstændig fantastisk signing. Jeg havde ikke forventet, at det var så nemt. Jeg håber, at det var så nemt, og det var det også. Damn, så nu har vi faktisk... skal lige se her. Nu har vi faktisk en hel masse gode angriber at bruge. Først og fremmest selvfølgelig Okakas succes. Dini regner med, at jeg gerne vil prøve at komme af med Amrabat, der også kommer højst sandsynligt til at spille angriber for os fremover. Og så har vi selvfølgelig også Marcus Rashford på bænken. Det giver altså i alt 1, 2, 3, 4, eller hvis vi sælger Dini, i hvert fald 4 angriber med Amrabat. Det vil jeg i hvert fald sige, det er mere end rigeligt. Ikke mindst så tænker jeg også, at vi vil ansætte en talentspejder, hvilket jeg tænker kunne være noget meget, meget vigtigt at gøre fremover for karrieren. Vi har faktisk råd til den bedste, man kan få lige her. Og nu i hvert fald 2,8 millioner, 8 millioner er rigtig, rigtig meget at give for en talentspejder, men til gengæld kan vi så også forvente, at han kommer til at hjælpe os sygt meget. Så nu tænker jeg, at vi lige gør det her, oprette et netværk af talentspejdere, og så sender vi ham et eller andet sted her, bare hvor det i hvert fald er, hvad kan man sige, billigt nok. Hvis vi nu sender ham til for eksempel sådan et sted som, faktisk Brasilien kunne være sjov nok, fordi der kan du finde mange unge talenter. Sender ham et sted i hele 9 måneder, og så leder vi sådan set bare efter whatever han kan give os. Faktisk billigere, jeg troede 342.000 euro at sende ham et sted. Det lyder sgu meget godt. Her får vi så et lidt tilfældigt transfertilbud på Pantimillion. Og jeg har det sådan lidt, bon move, I kan faktisk godt få ham. Fordi så kan jeg få nogle penge til at lave nogle lidt andre federe ting. Nu hvor vi alligevel har en fin reservemålmand, så hvis de kan komme op med 8,5 millioner, så er han solgt. Bournemouth finder tilbage, de siger, at de vil ikke give mere end 7,5 millioner, så ved I hvad? Vi mødes på midten. 8 millioner, lige ud. Og så lige hurtigt behind the scenes, så faktisk lige efter, at Bournemouth havde budt 7,5 på Pantimillion, så kom Marseille og gjorde præcis det samme. Dem sagde vi så også selvfølgelig 8,5 millioner til, og de er så gået videre i forhandlingerne. Så det tager også meget godt. 2 nye e-mails her. Først og fremmest et tilbud på Ben Watson fra Middlesbrough. Og jeg har da sådan lidt, jo, det kan sgu ikke godt være, at vi bare skal gå af med ham, fordi han har faktisk gjort det utroligt godt. Altså sådan virkelig, virkelig, virkelig overraskende godt for os de gange, vi har brugt ham. Men han er bare sådan lidt, han er gammel, kan ikke rigtig nå at blive bedre, end han er. Så jeg tænker, at vi bare går af med ham. Desværre. Tak for nu, Ben Watson. Og så har Bournemouth også vendt tilbage. De er også gået videre i forhandlingerne. Med de 8 millioner på Pantimillion. Så nu er det sådan set bare hvem der kommer først af dem og Marseille. Well, det blev i hvert fald ikke Marseille, fordi de forhandlinger er brudt sammen. Så Bournemouth, he's all yours. Her har vi også fået et transfertilbud på Doucouré fra Borussia Mönchengladbach. Og her er det sådan lidt, det er faktisk utrolig meget de vil give for ham. Men så igen, jeg tror han kan blive utroligt vigtig for os. Så selvom vi kan få en del for ham, så tror jeg lige vi siger afvis alle bud og blokere fremtidige tilbud. Transfertilbud på Gil Martin, vores tredje målmand. Jeg ved ikke, jeg har bare læst af en eller anden, og jeg ved ikke hvorfor, men jeg har læst en eller anden, der skrev i en kommentar, at han kunne gå hen og blive sådan, hvad var det, eller med 83 rating næste sæson, eller sådan noget. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg ved ikke hvorfor. Det giver ikke rigtig nogen mening. Men det kunne da være sjovt at se alligevel. Jeg har det også det desuden, altså om man bliver syg, virkelig sygt rated på en eller anden mærkelig måde, eller ej, så har jeg ikke tænkt mig og sælge ham, fordi vi har faktisk kun 3 målmænd lige nu, og ham her er vores tredje, og jeg vil altid gerne have 3 målmænd i klubben, så desværre, han går ingen steder. Ben Watson og Pantimillion er begge to blevet solgt for nogle millioner hver, så vi har altså fået lidt ekstra penge i kassen. Ikke at det betyder så meget, fordi jeg ikke tænker mig rigtig at signe flere spillere, men det er sgu fint nok. Men nevertheless, vi skal altså bare direkte ind i den første Premier League kamp nogensinde i den her karriere her med Watford, og vi kan se holdstillingen, som ser således ud. Det er faktisk mere eller mindre den absolut stærkeste holdopstilling, vi kan stille.
Gomes på mål selvfølgelig. Djedje, Kabasele, Sumar og Holebas nede i forsvaret. Bahrami og Capu holder den på defensiv midtbanen. To vores nye signinger, Depay og Lamela, ude på de to kanter. Pereira på offensiv midtbanen og selvfølgelig Amrabat op på angriberpladsen. I kan altså se, at jeg har sat sværdesgraden op på verdensklasse i stedet for professionel, fordi professionel, som sagt, jeg sagde faktisk også sidste episode, det var bare lige lidt for nemt, men det var selvfølgelig, som sagt, også bare for at prøve det. Det ser altså ud til, at verdensklasse bliver det, vi kommer til at spille på lige det næste stykke tid til på et tidspunkt. Måske det bliver for nemt, så vi sætter det op på legendarisk, men indtil videre, så holder vi os i hvert fald på verdensklasse og Fie Møller på Haller selvfølgelig. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Pereira selvfølgelig ud at tage det som altid, lægger den ind til Holebas, faktisk ikke dårligt lagt, kommer igen til Holebas, tæt på at gøre det til 1-0. Lidt kluder gik der i den, men fint taget faktisk af Ben Forster alligevel. Det er fint lavet Pereira, lidt lækkerier. Dribler ind i banen. Får det Jørgensbak. Skal selv ud at tage det. Lægger den ind over endnu en gang. Kapper sig lidt op og hæt til den. Kom igen. Godt spillet. Pereira med bolden. Finder Holebas ned på venstre bakken der. Lægger den videre til Depay. Ikke rigtig dårlig first touch. Får der bolden igen. Faktisk fint lavet. Lægger den af til Holebas. Skyder på måler. Det var så svagt afsluttet. De spiller den godt rundt. Southampton her. Vi kan ikke rigtig få den taklet. Skyder på mål der. Fantastisk redning af Gomes. Southamptons første afslutning i kampen. Det er godt spillet af Southampton. Kom on, Carvajale. Du har styr på Charlie Austin. Det er godt lagt til gengæld. Fint det der, målmand. Det var ikke lige planen. Oh my god. Er det virkelig sådan mål, vi lukker ind? Er det virkelig det? Jeg prøver at kaste bolden helt op på kanten. I stedet for, så... Jeg ved ikke helt, hvad det der var, men... Det var ikke i hvert fald ikke planen. Jamen, det var fantastisk. Jamen, vi prøver da at køre igen. Jeg ikke lade melde med bolden. Bahrami ned til Memphis Depay. Finder Pereira. Fint lavet Pereira. Indlægget til... Ja tak, hvem end det var? Er det ikke Lamela? Det er ikke Lamela, ja tak, debutanten. Fin mål der, fantastisk lavet faktisk af Pereira. Stille og roligt indlæg. Pereira, iskoldt. Hætter den ind til 1-1. Fantastisk. Det er godt taklet det der. Kan vi lige nå en sidste chance i den halvleg? Pereira med bolden. Ikke Lamela af i løbet. Skal Lamela have sit andet mål allerede? Fin afslutning. Kan det pege følge op? Det kunne han godt, men han skød bare så langt forbi målet. Men okay. Hej, 1-1 ved halvlejen. Jeg synes faktisk, vi spiller bedre. Jeg synes, vi er det bedre hold. Det mål, vi lukkede ind, var meget, meget, meget uheldigt. Vi har også gerne lige hurtigt se kampfaktoren en gang. Ja, jeg synes, det fortjener ikke at være. Vi har spillet bedst. Lidt ærgerligt, vi lukker det mål ind, som sagt. Men må ikke, at vi kan få et mål i anden halvleg. Vi kan i hvert fald lige tjekke. Skal vi lave nogle udskiftninger måske? Amrabat har faktisk været lidt skuffende op på angriberpladsen. Jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg tænker, at vi skal prøve noget nyt. Lad os prøve debutanten Rashford. Lad os se, hvad han kan. Well, vi står så her i 70'ens 20 minutter, tror jeg det er. Jeps. Der er ikke sket en skid i den halvleg, faktisk. Har været mega stille og roligt, bare gået frem og tilbage. Aldrig rigtig kommet noget specielt. Så jeg tænker, om vi skal prøve nogle nye ting. Måske en anden formation. Kunne være i hvert fald. Lad os prøve at se. Jeg vil gerne eksperimentere lidt selvfølgelig, fordi det her det er bare starten op. Altså, der er så mange forskellige muligheder. Vi kunne prøve måske at spille med to angriber. Lad os sætte Depay herned. Lamela herned. Fortsæt med Capu på CDM. Og så tag i stedet for succes op foran. Lad os se, hvordan det fungerer i hvert fald. Spiller den godt rundt Southampton. Vi kan ikke rigtig få bolden væk. Det kan vi så der til gengæld. Memphis Depay sætter fart. Finder Rashford. Kan vi køre kontra? Jeg ville have haft den ud til Depay. Han får den dog i anden omgang. Prøver med en lille finte. Næsten lige før det virker. Han får bolden igen. Depay skyder på mål. Og den går bare langt, langt, langt over målet desværre. Okay, vi fik så et hjørnespark. Det ser jeg så ikke. Fair nok. Så kan jeg måske forstå det lidt bedre. Indlægget fra Pereira kan blive sidste chance. Ikke særlig godt hittet desværre. Så skal vi så også passe på, at de ikke kører kontra her. Så Fenton. Godt hittet.
Dammit, bliver flot af til 1-1. Fint resultat i hvert fald i første kamp. Jeg synes, det er okay. Southampton er et svært hold. Og vi er sådan ligesom lige nye og så videre, men jeg synes dog, at vi fortjente bedre den her kamp, fordi det eneste rigtige afslutning, de havde som Fenton, det var den i første halvleg, og så den anden, de havde, det var en, vi bare giver dem væk. Mega dumt. Vi havde en del chancer, ikke rigtig i anden halvleg. Synes jeg, det var fint, at den blev udgjort, fordi der var ikke rigtig nogen af holdene, der prøvede på noget, udover lige vores chance til sidst selvfølgelig, hvor vi fik et hjørnespark. Men ellers, bedømt over hele kampen, så synes jeg, vi fortjener lidt bedre, men det er bestemt ikke noget dårligt resultat at starte ud på i hvert fald. Men okay, sådan er det jo. Vi kan se her i hvert fald. Slutter af med et enkelt point. Stille og roligt selvfølgelig. Det er en okay start. Den er godkendt i hvert fald, hvis jeg selv skal sige det. Vi har en kamp liggende om nogle dage. Jeg vil ikke lige vente imod. Vi kan lige hurtigt tjekke i hvert fald. Vi skal spille mod Chelsea i næste kamp. Den bliver hård. Og så har vi Arsenal bagefter. Au. Den bliver ikke sjov, den bliver bestemt ikke sjov, men vi skal selvfølgelig bare prøve at få det bedste ud af det, som vi i hvert fald kan. Udover det, så er der desværre ikke så meget mere at komme til den her episode her. Normalt som sagt, jeg plejer at tage 2 kampe. Kommer det måske også til at være fremover. Problemet er bare sådan lidt, at lige nu er der transfervindue, hvor der er sket, specielt i den her episode, er der sket en hel masse. Jeg vil ikke gøre episoden alt for lang helst, så hvis jeg nu tog en enkelt kamp med, kunne det være lidt farligt måske. Jeg tror bare, vi ender den her i hvert fald, og så kan vi se, om der kan blive tid til. Jeg regner i hvert fald med, der kan være 2 kampe i næste episode. Men udover det, så er der så ikke rigtig andet at sige, end at tusind tak for at lide med alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide like på videoen, hvis I nyder den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.